I denne film får du en forklaring på, hvordan du beskytter arven efter dig, alt efter hvilken form for særeje du vælger i testamentet. I testamenter benyttes 3 former for særeje: kombinationssæreje, fuldstændigt særeje og fuldstændigt særeje med succession. Det kan være ret svært at gennemskue, hvad der vil være bedst, men nu prøver jeg at give dig et overblik, så spids ørerne. Fælles for alle 3 særejeformer er, at arvingen ikke skal dele det med sin ægtefælle i tilfælde af skilsmisse. Arven er arvingens særeje ved skilsmisse. Men arvingens ægteskab behøver jo ikke stoppe ved skilsmisse. Det kunne også stoppe ved, at arvingen døde før sin ægtefælle. Hvem skal så have de penge, der er tilbage af arven fra dig? Hvis det for eksempel er dine børn, der har arvet efter dig, er det så dit ønske, at det er svigerbarnet eller børnebørnene, der skal have den største del af arven? Svaret er ikke nødvendigvis simpelt, for det kan jo være, at det er bedst for børnebørnene, hvis det er svigerbarnet, der får den største del af midlerne. Derved kan svigerbarnet sørge for, at børnebørnene får en god opvækst. Her ser du fordelingen af, hvor mange penge der går til dit svigerbarn og dine børnebørn ved de 3 former for særeje. Groft sagt kan man sige, at kombinationssæreje er den særejeform, der er mest svigerbørnsvenlig, hvis arvingen er dit barn, og barnet og ægtefællen bliver sammen til døden dem skiller. Kombinationssæreje bliver almindeligt fælleseje, hvis arvingen dør før sin ægtefælle. Det giver svigerbarnet mulighed for at sidde i uskiftet bo og leve videre som hidtil. Hvis svigerbarnet vælger at skifte boet, kan han eller hun beholde 75% af arven. Ved fuldstændigt særeje kan svigerbarnet ikke sidde i udskiftet bo med de arvede midler. Pengene skal fordeles straks og deles lige med halvdelen til hver. Bemærk, at svigerbarnet ikke er arveløst, selvom der vælges fuldstændigt særeje. Det er en misforståelse, som man nogle gange hører om. Den sidste mulighed er den, der giver flest penge til børnebørnene. Succession er bare et andet ord for arvefølge. Du bestemmer, hvem der skal arve efter din arving. Vælges denne mulighed, betyder det, at de fleste af pengene skal gå til den afdødes livsarvinger på andenpladsen, altså dine børnebørn. De vil få 87,5% af de penge, der oprindeligt stammer fra dig, mens dit svigerbarn vil få 12,5%. Vær opmærksom på, at man ikke kan vælge fuldstændigt særeje med succession, hvis man også i testamentet har bestemt, at børnene skal have mindst muligt, altså deres tvangsarv. Tvangsarv kan ikke indgå i succession. Hvis du ønsker en sådan fordeling af arven, bør du vælge en af de andre særejeformer. Hvilken særejeform er sådan rette i dit testamente? Vi har gennemgået 1000 testamenter for at se, hvad andre danskere har valgt. 34% har valgt, at der ikke skal være særeje i deres testamente. 28% har valgt, at der skal være kombinationssæreje. 9% har valgt, at der skal være fuldstændigt særeje, mens 29% har valgt, at der skal være fuldstændigt særeje med succession. En mulighed kan være at vælge eksempelvis kombinationssæreje, men lad det være op til arvingen selv, om særejet senere skulle kunne ophæves. Det er lettere for arvingen at foreslå sin ægtefælle at ophæve særeje, end at overbevise ægtefællen om, at særejet skal etableres. Vælger du, at arven skal være særeje, vil du på næste side i spørgeskemaet skulle svare på, om arvingen skal kunne ophæve særejet eller ej. Er du i tvivl om valg af særeje, kan du skrive det senere i spørgeskemaet under bemærkninger. Så kan vi tage en snak på telefon om, hvad særeje indebærer.